Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen til en meget anderledes video. Den her video den er bragt til jer i samarbejde med KLA Personskade. Vi skal i dag ind og interviewe Claus, og Claus han er ligesom undertegnet fantastisk glad for motorcykler. Og han har faktisk været involveret i en ulykke og brækket ryggen intet mindre end 6 steder. Så lad os gå ind og snakke med Claus og høre hans historie. Kan du fortælle lidt om, hvad der er sket, dengang du kørte galt motorcykel? Jamen, jeg starter herudefra og skal ud og mødes med min far ude i Bilka, hente min PC. Så jeg kørte ud af og kommer til Holstebro og skal op mod Bilka og drejer rundt med ringvejen og kører de der 60-70-80 stykker, som man nu gør derom. Jeg skal over en kryds nede ved Cirkel K dernede, og der er sgu ingen far på færd, synes jeg ikke. Jeg kigger hende den ældre dame lige i øjnene, og der synes hun havde set mig. Ja. Men det havde hun så ikke. Og så drejede hun ned ind foran dig? Så kører hun lige ind foran mig. Jeg kører lige ind i siden på hende. Slår hovedet ned i tag på bilen. Jeg brækker ryggen 6 steder her. 6 steder? Og 2 steder heroppe i halsen. Og så smadrede jeg hele min bækken. Jeg havde en open book fraktur, som det hedder. Så jeg flækkede ned i midten. De har ramt så hårdt hernede i mit bækken, fordi det er helt knust, at min venstre fod er lam. Den er lam? Stadigvæk? Ja, ja. Så du kan ikke mærke noget som helst i den? Nej, du får lov til at slå på den med en hammer, hvis du har lyst til det. Ja, jeg har ikke lyst til det. Ja, okay. Tak skal du have. Og det der skete, det var, at du kom fra heroppe fra, ja. Og vil lige ud, og så kommer der en det var en dame. Det var en dame, ja. Fra den modsatte side og skulle heroppe af. Vi har sådan set krydset øjen. Det opfattede hun åbenbart ikke, og så kører hun direkte ud foran mig her i krydset her. Hvad tænker man så, at man ligger midt i sin kryds der? Og ikke gør? Ja, det eneste, jeg kan huske, det er, at jeg vågner derude, ligger midt i det hele, og så er der nogen herovre fra, der er kommet ud til mig. Ja. Og så spørger de mig, om jeg er okay. Ja. Nej, det er jeg ikke. Det er sgu ikke, jeg ligger. Og så siger jeg til ham manden, der man holder mig i hånden. Det er hånden her, som ligger heroppe. Det er det eneste, jeg husker. Så kan jeg ikke huske mere. Før jeg vågner fra koma i 6-7 dage senere. Så det var adrenalin, der holdt dig i gang der, så ja, du svimede igen? Ja. Hvordan har hånden det nu, egentlig? Den kan jeg ikke mere end det der. Men kan man se noget af... Ja. Hold da kæft. Shit, du har også ar der, og er det for operation, eller er det fra... Der sad en bøjle her, ja. Og der kan du se. Der er sådan en bøjle hernede, okay. For at holde den her stiv. Og så da du skulle operere, så skar de mig op her. Det samme har jeg her. Jeg har skåret op hele vejen over her. Ja, for at samle hoften igen, ja. Ikke? Så om i ryggen, jeg tror jeg op også. Ja. Så hvis jeg kunne forstå det hele, så var du 7 dage i koma. Ja. Altså en hel uge. En hel uge i koma, og jeg ikke vidste, hvad jeg var. Det er vildt at opleve det der. At vide, at du har været væk. Altså, hvad er der sket? Så vågner jeg ikke kan sige noget. Du har en stor slange i halsen. Jeg kan slet ikke forestille mig at vågne op en uge efter. Ej. Du kører ind i en bil, og så giver du telefonnummer ud, og så går der en hel uge, og så vågner du bare op og er total... Ja. Med slanger i halsen. Kan ikke sige noget. Han får vurderet sin mengrad faktisk til 95%, og det er fuldstændig vildt. Altså, det er ryg, og det er arme, og det er ben, og det er hofte, og det er alt. Og det til trods, så ender han jo fandme i et flexjob og arbejder nok omkring 20 timer, ikke, i dag. Han er vild, altså, og jeg har ikke mødt nogen helt ham. Jeg købte faktisk motorcyklen, mens jeg stadigvæk sad i rullestol. Gjorde det? Ja. Det var simpelthen en slags motivation? Eller? Det var simpelthen for at have noget at se frem til. På et senere tidspunkt, der kørte vi den her om i haven, så jeg kunne se, så jeg havde noget at kæmpe for. Så det er en slags motivation, du har brugt? Det var det, ja. Så havde det der her en talestol, hvor du kan sætte dig op i, og så gik jeg rundt om træ her, og så gik jeg en omgang på dagen. Ja. Simpelthen fordi jeg er vildt ude på motorcyklen. Hun skulle sgu ikke have lov til at besejre min passion for at køre motorcykel. Nej, fordi det er super. Nu kan jeg jo selv, som I igen kører selv motorcykel. Jeg synes, det er det mest befriende i hele verden. Helt vildt. Der er total fred for alting, og det er meget terapeutisk også, synes jeg. Det er det. Altså, den der brummende lyd og lyden af vind, og man tænker, at du sidder der fuldstændig egen værk. Men at ligge og køre på en vej, der ingen bil er, og bare det er det bedste. Ja. Og så du kan kigge ud på markerne og luften og skyerne, og helt alene med dine egne tanker. Telefonen den er væk, der er ingenting der. Det er det også det, jeg elsker allermest. Jeg bruger det som sådan en slags stress relief. Altså, hvis man er meget presset eller irriteret, så ud at køre motorcykel, så får man det som ud af systemet. Ikke? KLA er en advokatvirksomhed, som hjælper folk, der er kommet til skade. Folk de kan ringe hertil, hvis de er i tvivl om, de har en sag. Og de behøver ikke at tænke over, hvordan formulerer jeg med mig, hvordan skal jeg fortælle eller noget. Fordi vi er jo vant til at sidde og lytte. Og så er det faktisk vores opgave med vores faglighed at prøve at finde ud af, er der noget her, vi kan hjælpe dig med? Vi er jo ikke bare en fabrik, vi er jo 32 mennesker, der i dag hver eneste dag går på arbejde og forsøger at gøre os virkelig umage med at hjælpe folk, der er kommet i problemer, både med myndighederne, med forsikringsselskaber osv. Hvordan vidste du ligesom, at du havde en sag i det her, og hvordan har KLA ligesom hjulpet dig til at... Jamen, det vidste jeg sådan set ikke. Altså, jeg lagde jo i min seng og vidste ikke, hvad helvede jeg skulle gøre mig selv. Og jeg kunne bare se, at banken de kom, så jeg skulle lave nogle penge, og jeg var lam. Så det var helt galt. Altså. Du griber ud efter et eller andet. Ja. Skal han have hjælp? Tilfældigvis faldt jeg over dem. Jeg kan sgu ikke huske, hvordan jeg lige fandt af KLA. Nej. Fik fat i Rikke, og fik da også en møde med hende.
hvor jeg fortalte hende det hele. Jeg sagde, har jeg en sag? Kan jeg få noget hjælp? Altså, jeg er totalt desperat. Altså, lige om lidt, der går jeg på røven. Jeg er bund og grund også ligeglad, om jeg går på røven. Men jeg har stadigvæk kone og børn. Og hun kunne jo godt se med det samme, at der var noget at komme efter her. Men jeg havde ikke den der erhvervsforsikring i mit CVR-nummer firma, som gjorde, at jeg kunne blive dækket. Så i første omgang, der gik hun efter mit almindelige job. Ja. Hvor jeg var timelønpedel. Og så måtte vi tage det andet senere. Hun kørte det sideløbende, men blev hurtigt afvist af forsikringsselskabet, som vi var imod. Okay, så må vi jo gå efter det sikre. Ja. Så det var jo, fordi jeg havde et job her. Nu var vi så heldige, at vi kunne starte med det lovlige, jeg har sagt. Altså det, der er lovhjemmel for. Ikke også? Og det gjorde hun så. Og al den tid, der havde vi jo snakket om det. Og hun har også sagt, at hun kunne ikke forstå, at der ikke var lovgivning for sådan nogen som mig, der havde et job og et firma. Men ikke var forsikret imod, ikke kunne få noget fra sit firma. Fik lavet et regnskab på, hvordan det har været de sidste 5 år. Og de ville ikke godkende det, fordi jeg har haft underskud det sidste år. Men Det var fordi, jeg har betalt en masse gæld og lavet nogle investeringer. Forsikringsselskabet, det er jo de pisse ligeglade. Så bragte hun jo det for retten og ville køre en sag på, at jeg fik lov til. Mm. Og den vandt vi så. Den vandt I? Den vandt vi. Over forsikringsselskabet? Over forsikringsselskabet. Så det kan godt lade sig gøre, ved en forsikringsselskab. Så han havde jo dels et fuldtidsjob faktisk som noget pedel på et opholdssted, hvor de boede, altså hans familie boede, og han boede. Og derudover så havde han sit eget firma og havde opgaver på Sjælland, som han ordnede. Så det var meget specielt, og derfor havde han enorm høj årsløn, og det ville de ikke rigtig anerkende. Men det endte vi med at komme igennem med, men det krævede så også en retssag. Du har stadig et arbejde i dag, ikke? Du har et arbejde nu her. Jo, jeg er på Flex som formand. Som formand, ja. Jeg kan heller ikke hænge dig i, at det er sket. Altså, det gjorde jeg i flere år, og jeg var lige ved at blive skilt. Altså, min kone gav mig et ultimatum. Ja. Enten var det psykolog, eller så var det ud. Kom videre, eller? Jamen, hun kunne ikke holde det ud, og hun kunne ikke hun kunne mærke på børn, at de var bange for mig. Fordi jeg var konstant pisset syg. Ja. Men så gav konen mig et ultimatum, da jeg var i praktik. Ja. Nu måtte jeg tage mig sammen, ellers måtte vi skulle skilles, for det kunne hun ikke holde. Så tog jeg til ham, psykologen, der faktisk besøgte mig op på hospitalet. For at redde ægteskabet, så prøver vi det. Ja, og det lykkedes så? Jamen da jeg gik derfra den første gang, jeg har været der, gik som et menneske. Jeg kunne bare mærke, det var det, der skulle til. Nå, men som bare min kone, vi også har snakket om, hvis man ser bort fra alle det efterfølgende ting, jeg har, så er det heldig uheld, det skete, fordi jeg er blevet bedre menneske, heldigvis. Og jeg sidder der, hvor jeg gerne vil. Så tænker jeg egentlig spørge om et ret relevant spørgsmål, og det er, hvordan du har det i dag, og hvad dine fremtidsplaner sådan er nu her. Nu er jeg formand, og det vil jeg fortsætte med. Jeg har faktisk lige haft en samtale med mit virksomhed i tirsdags om, at jeg skal uddanne mig til at kan komme væk fra, skal ud på pladsen, fordi jeg kan ikke holde til det mere. Altså, jeg kan ikke det, som jeg gerne ville engang. Dengang der var stærk som voksen, så sagde jeg, jeg er sgu ikke i dag. Jeg har det okay, som jeg har det. Jeg kan ikke få det anderledes. Altså, jeg kan ikke lave om på noget. Vi har affundet os med det, mig og min kone og mine børn. Så jeg kan ikke det samme med mine børn, som jeg gerne ville. Hvis ikke det er sket, så har jeg lavet noget andet med mine børn. Altså, jeg har sgu haft under mig selv i 2-3 år. Det var ved at koste mig et ægteskab med mine børn. Ja. Det kan ikke noget. Nu ser vi fremad, og jeg ved, at mit helbred det går bare direkte ned, at vi tager stille og roligt. Du ser stress nok ud, vil sige. Ja, men altså, jeg er også kun 48, ikke også? Virker ikke, som om hvordan er min krop, når den er 65 og 70, ikke også? Det er jo sådan en bekymring, man har. Mine børn bliver jo ældre, og det bliver jo sjovere at være sammen med dem. Ja. Men lige pludselig en dag, der kan være skibet det vælter, så kan jeg ikke være sammen med dem på samme måde, som jeg kan. Vi skal nok finde en udvej. Vi er nødt til at få det bedste ud af det liv, vi har. Ja. Noget af det her, og det kan jeg ikke lave om på. Nej. Så har vi snakket med Claus og hørt hans historie, og det foregik i det kryds, der er her bagved. Og hvis I kender nogen, der har oplevet noget lignende Claus, eller måske har oplevet noget helt andet, men som er sådan lidt relateret til det her, så kan I prøve at gå ned på linket ned i beskrivelsen. Det hedder KLA Personskade, og der kan I komme ind og for eksempel få noget hjælp. Og det koster ikke noget at spørge dem, men det kan blive super dyrt at lade være, som deres slogan er. Så hop ned i beskrivelsen, og tak til jer, fordi I gad at kigge med. Det er en anderledes video, det ved jeg godt, men jeg håber, den var lækker. Det er et godt budskab at få ud. Så I må have en dejlig dag. Nu vil jeg køre hjem til Sjælland, ikke også? Og så må I have det fantastisk. Vi ses.